Hej, jeg hedder Charlotte K. Jeg er underviser og strikdesigner. Og lige nu, der åbner jeg igen dørene for min online medlemsklub for strikkere. Og herinde, der har jeg lavet et forum, der handler om at blive en bedre strikker. Altså få fokus på det, du rigtig gerne vil blive bedre til i dit strik. Og hver uge, der er der en række øvelser, du kan lave, hvis de passer til dit niveau. Du kan også springe dem over. Og hver tredje til fjerde uge, der kommer der et kompendie, hvor jeg har udarbejdet et undervisningsforløb til dig, ud fra de ting, som gruppen de rigtig godt kunne tænke sig at blive klogere på. I skrivende stund, der er jeg lige ved at afslutte den første medlemsgruppe, som jeg havde. Og der var der 124 strikkere, der var med. Og lige her, så vil jeg lige sætte et par ord ind fra dem, der har været med. Hvad skriver de? Hvad synes de har været rigtig godt for dem? Så se med her. Inge skriver, havde ikke strikket i mange år, men fået fornyet glæden ved at skabe, lære noget nyt og være åben over for teknikker, jeg ikke før har prøvet. En spændende, hyggelig og varm medlemsgruppe. Bai K og medlemmerne har givet utrolig mange timers hygge og fællesskab. Dorte, hun skriver følgende. Charlottes medlemklub er et skønt sted for alle strikkere, både nye og de mere erfarne. Du får skønne kompendier, live undervisning og mulighed for at stille spørgsmål. Emnerne i gruppen er meget forskellige, og du kan være med til at påvirke, hvilke emner, som kommer op. Du bestemmer selv, hvor aktiv du er. Alle deltagere er både søde og hjælpsomme. Janne skriver. Jeg elsker at lære at strikke sammen med Charlotte. For det første, fordi jeg som næsten nybegynder kan finde ud af at forstå det meste. For det andet, fordi det er super hyggeligt, både når Charlotte går live og når vi hjælper hinanden i Facebook-gruppen. Og så er Charlottes undervisningsmaterialer super brugbare og lækre og til at forstå. Og så har man jo altid det hele bagefter. Og så kan man kigge tilbage og se, hvordan var det nu lige at lave den der fine akkordkant. Og så er kombinationen af live-videoer og videoerne på YouTube og det hele på skrift og i billeder i kompendierne, den perfekte måde for mig at lære nyt på. Jeg kan rigtig godt lide, at Charlotte indimellem spørger os, hvad der er mest brug for at sætte fokus på. Så vi som medlemmer også har indflydelse på indholdet. Og så er det bare dejligt med et lidt længere forløb, så man kan gå lidt til og fra, hvis der nu er noget, man ikke er så interesseret i, mens man kan nørde helt vildt igennem på noget andet. Så kom og vær med. Du kan lære en masse, uanset om du er næsten nybegynder ligesom mig, eller en mere erfaren strikker. Vi strikkes ved, som Charlotte siger. En medlemsgruppe er altså for dig, der rigtig godt kan lide at være social med dit strik, men som måske har svært ved at finde tiden til at komme i den lokale strikcafé. Eller i det hele taget få tid til at komme ud og være sammen med andre strikker. Men hver uge, der modtager I et nyhedsbrev, hvor jeg lægger de live-videoer ind, vi har haft. Jeg er live hver 14. dag her i gruppen. Og nogle gange så er det undervisning, og andre gange så er det sådan mere strikcafé-relateret, hvor man kan stille en række spørgsmål, og jeg kan svare på dem. Og lige nu og her, der er der åben, og prisen for 3 måneder er bare 275, og du har fået adgang til alle de opskrifter, jeg har skrevet i eget navn. Du får adgang til både de kompendier, vi har haft tidligere i medlemsgruppen, der ligger allerede 6 kompendier, og så kommer der nye kompendier til. Der kommer 3-4 kompendier her i løbet af de næste 3 måneder. Og alle kompendierne, der ligger i medlemsgruppen, er lavet til medlemsgruppen. Ganske få af dem bliver sat til salg, men ikke ret mange af dem. Og et af de kompendier, jeg har på trapperne til dig, der melder dig i min online strikkegruppe, det handler om at slå op og lukke af. Og jeg har et tidligere kompendie, der handler om det, men lige nu der er jeg ved at udvikle et kompendie, der er endnu større og endnu bedre og rummer rigtig mange af de teknikker, som jeg oplever, at strikkere de efterlyser.